Hvad var det for en type trailer, du sagde, I kunne få hende op i? Ja. Det er det ikke. Der kom en enkelt hestetrailer. Okay. Som på plads til en hest. Ja. Og sådan lidt mere bredde. Okay. Til den hest. Ja. Hvor det tog mig til næsten med til hver hest. Ja. Og hvad er det svære at få hende op, eller få sat bukken bagpå, eller? Altså når man bare får hende op, og hun står, så er det ikke noget problem. Men det er jo godt at gå op. Gå op, så gå tilbage med det samme igen. Ja. Så det står lidt